Hey dudes and dudettes, my name is Wicked Mantis. Nu er jeg i gang med, og vi er i gang med at lave noget indflytterfest. Eller jeg er, men vi er i gang. Vi er i gang med at lave noget mad til indflytterfesten til min den lejlighed, som jeg har boet her snart i 2 måneder. Måske lidt mere. Og så er jeg i gang med at skrælle nogle kartofler. Skær dem. Hvor det er jo den sidste af indflytterblokken. Ja, det er den sidste. Så. Og min kæreste er i gang med at lave noget lækker kage. Nej. Please, hvad fanden kom her ned i? Og hun har allerede brugt den helt på. Jeg har allerede brugt 350 gram smør. Ja. Og yes! Det kunne lige være der. Det var godt. Så ja, altså det hele ser fint ud nok. Jeg har ryddet op og sådan nogle ting. Og, har du det? Hvor hen? Herhjemme. Har du det? Ja. Kan jeg ikke se. Nej, det er fordi du har... Mit sparkelskøkken er blevet en svinetækken. Tak. Ja, så det skal jo gøres. Fordi vi skal have plads til 13 mennesker. 12, men 13 for... Ja, ah, desværre ikke 13 nu. 13, 12, 11 mennesker. Måske 10. Måske 9. Fordi vi er i dag, i den her oplevelse. Jeg ved ikke, om jeg må sige det nu, fordi der kommer... Men det er en god nyhed, siger jeg bare, for vores familie. Ja. For vores familie har fået en ekstra medlem i vores familie. Så tillykke til os. Så... Men nu vil jeg smutte videre, og vil i gang med at lave videre på maden og på kagen sammen med kæresten. Så er vi nået så langt, og der skal jo selvfølgelig kartoffelsalaten, vi er i gang med. Ja. Og kagen er her også. Den første, eller anden kage er i gang her. Og nummer to er her. Ja, der er ikke så meget plads, så vi må bruge det plads, vi har. Så, ja, det bliver lækkert på søndag. Jeg glæder mig allerede. Så, og til aftens mad får vi pizza. Så. Ja, det. Sådan noget. Så er der pause i madlavningen. Ja, værsgo. Tak. Og til mig. En meat lover. Så skål og velbekomme. Og smør den fjerde del af glasur på dens top. Til den anden halvdel af kagen om på den første, og kom resten af glasuren på, og smør glasuren hen over toppen siden til gælen af hjemme. Det her glæder mig til at høre. Lækkert. Nøj, hvor bliver det godt. Jeg bliver allerede kagesulten. Hvad? Sådan. Thank you.
Sne. Færdig. Ja. Så. Yes. Åh, man. Du ligner, du har fået dej på fingrene. Så, nu har vi lavet kartoffelsalat og kaner der. Og ekstra kartoffelsalat, så I kan godt se. Ja, det fylder hele køleskabet. Så. Og mange forældre. Ja, må den ikke. Puha. Men det er heldigvis, de kan være der i en plastikpose. Ja, det kan det. Så. Ja, nu blev vi færdige. Men se alt det. Ja. Puh, ja. Ja. Men jeg valgte jo så selv at være skop. Nu mangler bare det her i morgen. Og så kan jeg nå at nyde en lille cola, inden jeg selv bliver færdig. Skål. Og endnu en god arbejdsløs til mig. Puh, ja. Så, nu har vi handlet lidt til til borddækningen. Ja, vi gad ikke op. Og, vi skal op efter. Ja, det kan man sige, så vi købte det. Servise har vi købt. Så. Og til morgen, der fik vi i hvert fald rundstykker med ost og hamburg. Og ja. Så, men vi fik i hvert fald vasket op hele dagen i går. Eller i aftes, i hvert fald i går aftes sad det. Ja, så. Så nu er vi i gang med at lave farsen. Så jeg laver nogle gode, saftige frikadeller. Så det bliver lækkert. Det ser rigtig godt ud, skat. Nu er jeg klar til at lave og varme og stege nogle frikadeller her, så ja. Hvor mange er der? Der er 24 på den ene og 28 på den anden, ikke? Og så er det nok det er over en 50 frikadeller. Ja, det er det. Håber der nok. Ja. Så nu er vi i gang med at lave 52 frikadeller, som jeg steger her. Prøv lige ned her. Så det skal nok blive rigtig, rigtig lækkert. Så der er i hvert fald plads til den mave, vi skal spise i, håber jeg. Ellers så den familie, jeg har, det ikke godt nok en stor madvogn. Ja, hvor mange var det, vi regnede ud, cirka? 5 frikadeller til hver? Ja. Eller så må de tage noget af kartoffelsalaten. Kartoffelsalaten. Den er i hvert fald dårlig. Jeg regner også med, at kartoffelsalaten tager også del af, når det skal jo på det samme tallerken, når de skal spise jo, så det skal nok med jo. Så det skal nok gå. Så. Nøj, jeg glæder mig. Så. Nu bliver jeg færdig med alle de 50 frikadeller. Der var 52 før, men vi ser ikke, hvor det blev af. Så, nu blev vi færdige, og det nu skal vi ind på køl, og så er vi i hvert fald klar til i morgen, hvor der kommer gæster fra min familie. Og ja, jeg tror jeg snart, der også bliver video i morgen. Og, men jeg slutter videoen her, så jeg vil sige, vi ses i morgen igen, og tak for i aften. Hey dudes, I knew that my name is Wicked Mantis, så dagen kommer, hvor jeg skal have indflytterfest med familien. Og jeg sagde lidt forkert, at det er 2 måneder, jeg har været ret længere tid. Så nu skal vi, jeg er støvsuge, og vi skal gøre lidt af en masse andre ting, så vi kan nå at blive færdige. Og så glæder os til, at vi skal have en god dag.
Ja, så har man støvsuget over hele huset, og mange af det rydder det sidste op, inden de kommer. Så kæresten, hun er over og hente dug til mit bord. Jeg tænkte, det behøver sådan ikke, men ja. Det må vi hellere så få gjort så. Så nu har min kæreste lavet og dækket bord. Og jeg har støvsuget og vasket det sidste op og fået gjort det sidste på plads, inden at de kommer, og vi skal høre her noget lækker mad, vi har lavet. Og ja, og de ting, vi skal hygge os med. Nu kommer den første gæst. Den allerførste gæst. Kommer den allerførste. Åh, hold op. Nå? Ej, ikke det skal jeg. Okay. Så jeg har den første gæst. Og hvem er det? Hej far! Hårdt? Er det hårdt? Ja, det går hele vejen. Har du gået hele vejen herop? Åh, lille pus. Så det vil sige, at du ikke har taget toget? Du har gået fra Skanderborg hele vejen til Kolding? Prøv her. Ja, det er langt, hun kommer ikke endnu. Nej. Hun kommer ikke endnu, men du er den første. Godt. Så. Så er det hele fik. De har været over at spise. Jeg har fået nogle fine ting. Noget for bits, kopper og æggebær. Mange af dem. Jeg kan bruge dem som shots. Og så fik jeg nogle køkkenredskaber. Så tusind tak for dem. Og det var et vellykket måltid, og det var rigtig hyggeligt. Og de fik præsenteret med Diana, og vi fik snakket, og vi fik spist. Så nu vil jeg afslutte videoen. Og tak fordi I vil se den her. I må fortsætte en god dag, god aften, hvornår I ser den her video. Og I må have en fantastisk aften dag. Så.